den kører. Jeg tror, den kører. God aften i Danmark. Lige til information, der vil de først se den her video i morgen, på grund af, at vi har nogle netproblemer, men Ja, vi har ikke noget. vi har en. Det er jo et problem, kan man sige. Ja. Vi er nu ankommet vel til Helsingfors eller Helsinki. Lige nu er vi i en lejlighed. Det er vi ikke helt hvor, egentlig. Nej. Men det er i hvert fald søde Sara, som vi bor hos. Hun er her ikke selv, hun har flat lejligheden simpelthen. Så vi er gået i gang med noget indretning og sådan noget. Så tænker jeg, er det ikke et nyt Nina-billede, vi har her? Jo, det er det. Det er det, ja. Vi tænkte, det har været for lille de andre år. Det skal være større. Og det udløser jo en vis kaos, når man sådan laver om på tingene. Det kan være, du vil fortælle, hvad der skete. Hvad der er sket. Altså det der sker er jo, at vi har først printet et billede, som vi glemmer. Nej, ikke, som vi efterlader i Hobro. Man glemmer ikke billederne, Nina. Nej, det gør man ikke. Vi efterlader et billede af Nina nede i Hobro, på Jens Krog, nede på værftet. Så at værftspersonale, de lige kan kigge på Nina. Ja. Og så står vi jo lige pludselig og mangler et billede af Nina. Og så er gode dyr i rådene, og vi skal gøre et eller andet hurtigt. Så vi først der prøver vi ikke mindre end 3 forskellige printere, som alle sammen står og flyder ned i søkredsen. Og som ikke virker. Det lykkes ikke på nogen af dem. Så vi printer et ud i sort-hvid, selvom det ikke er helt optimalt, men det er bedre end ingenting. Og så snakker vi om, at vi kan prøve at spørge dem i lufthavnen, om der var nogen af dem, der sidder på kontor, som kunne printe det for os. Og så går vi rundt til flere forskellige biludlejningsfirmaer og spørger, hey, kan I printe den her? Og ender helt henne ved lufthavnsinformationen, hvor vi for det første står temmelig længe, og der kommer ikke nogen. Altså står og ringer løs på den her klokke. Ja, men der var nok kaffepause eller noget af den duer. Så der kom ingen. Langt om længe, så kommer der jo så en. Ja. Og vi spørger pænt, om ikke hun kunne tænke sig lige at printe for os. Hun siger, jo. Men det er nok bedre, at I selv gør det egentlig. Ja. Så du går ind bag ved skranken. Ja, jeg går ind bag døren, hvor der står, at det kun er personale, der må være. Ja. Og går så i gang med at printe det her, fumle lidt rundt med computeren. Og hende her, der har lukket ind, hun går bare. Ja, så jeg når jo for aflyst alverdens fly, og jeg ved ikke, hvad. Ja, du skulle nok have holdt dig fra den røde knap. Ja. Nå, men... Det skulle og der er andre passagerer, der tror, at du er sådan en, man skal spørge om ting. Jeg står bare på den her billede af Nina, så det... Det kræver også et forsøg, men langt om længe, så får vi printet et dejligt billede af Nina i farver. I farver. Og så er vi jo glade. Ja. Rigtig glade. Ja. Så, men i morgen står det på konference, det starter her kl. 12. Der er skide koldt i Helsinki. Ja, der er råt. Jeg er altså taget shorts. Det fortryder jeg lidt. Det skal jeg være ærlig om. Men sådan er det. Og det er frisk vejr i hvert fald. Det er friskt, og det kan også godt være, at jeg tager det op til overvejelse. Ja, lidt for frisk måske. Ja, men sådan er det. Ja, det er vel alt herfra. Vi har ikke så meget mere at sige lige nu. Nej, der er ikke så meget om konferencen. Ikke nu. Nej, ikke nu. Så vi siger tak for nu. Ja. Hyg.